We are family. Velkommen til livestream. Det er så boys, mand. Det er simpelthen selveste City Boys. Ja, og vi har lige skimmet nogle af spørgsmålene igennem. Der er virkelig mange, og det er vi utroligt taknemmelige for. Det er så fedt. Der er nogen, der har skrevet helt for en dag siden. Ja. Hey Thor, kan du snakke fransk? Ja, det kan jeg faktisk. Så er det fra. Nu er det. Jeg er jo halv belgier. Så troede faktisk, at jeg skulle snakke belgisk, men det er faktisk fransk, han snakker. Jeg er fra, og Belgien, der snakker man fransk, så jeg kan lige... Nu fører du en strofe. Bonjour pour tous, pour la famille en Belgique. Ben oui, c'est moi Thor ici, oui je parle français, comme d'habitude. Au revoir. Sådan. Woo! Det var en altså god til. Jeg kan også. On te pire, on je vais, c'est... Nej, okay. Og nu er der 30 minutter tilbage. Halvdelen af tiden er gået, og det skal fejres. Vi skal have en bedre dag. Det skal fejres. Har jeg nogensinde haft en dårlig, hård dag? Ja, det har jeg. Det har jeg så. Anton, han har meget sådan, hvordan? Tyndt hår, er det det, du har? Jeg har rigtig tyndt hår, så når jeg skal sætte mit hår, så skal jeg bruge sådan et klatjern, for jeg kan sætte det, fordi det skal blive varmt, for jeg kan sådan sætte det ordentligt, så det ser fedt ud. Og så skal jeg bare vokse i bagefter. Fordi... Og med mig, der er nogle gange, hvor det... hænger sådan her. Og så er der nogle gange, hvor det bare er tilbage. Og jeg kan bedst lide bare, jeg bruger ikke voks til dagligdag, så det hænger bare sådan lidt. Det hænger bare sådan lidt live, faktisk. Ja, nå. Sådan lidt lejster. Yndlings Disney film. Jeg elsker Disney. Jeg elsker også Disney. Jeg ved det ikke. Der er så mange forskellige. Jeg tror, det er, jeg ved. Pirates of Caribbean er min. Jeg synes simpelthen, det er sådan en genial film. Er det Disney? Ja. Det er Disney. Men hvis det er tegnefilm, så kan jeg rigtig godt lide Bambi. Og Pinocchio. Og Junglebogen. Jeg tror, hvis det er... Og Løvernes Konge. Nej, Løvernes Konge. Der var den. Løvernes Konge. Jeg tror, min det er... Eller Peter Plus. Kan vi rigtig godt svare på den her? Der er så mange gode. Jeg tabte min banan. Peter Pan! Peter Pan! Nej, okay. Så kan jeg kan godt... Robin Hood. Robin Hood, jeg skulle lige sige. Det er ikke Disney. Er det ikke? Det er Disney. Dans lige for os. Okay, Thor danser. Kom nu, Michael. Jeg Michael Jackson. Kan I se ham? Kan I se mig? Nej, det kan jeg vel ikke. Er I klar? Klar. Jeg laver bare et move, og så sætter vi os igen. Okay. Gav Michael Jackson danser. Sådan. High life. Nå. There is no reason to keep looking. Got just what I wanted. Tell and make you feel. Det kan du heller ikke. Det er ikke for sjovt, at du er alene. Det kan alle mennesker se. Du har en drøm om at forsvinde. Men det er der ingen, der vil lægge mærke til. For du er min Marits prinsesse med fjerne blik. Og jeg ved, du er meget mere end det. For du er min Marits prinsesse med, er det fedt. Og du vil ind og ud af aftaler, men hvor vil... Og solo! Jeg vil ikke se dig, der bliver... Bevæg dig for mig. Nå. Lav noget fedt beatbox. Kolen viver. Okay, lang. Du rapper. Du freestyler. Vi står her med det her ultra, det er så fucking fedt. Undskyld, jeg banner, sådan er jeg født. Og prøv at høre her, Anton, du skal lære, at når man er på tv, skal man ikke bande. Men prøv at høre her, det er så fedt. Og virkelig, snart så får du en køl pande. Woo! Er I en mini black man? Kom så, snak. Det er absurd jo, altså. Det er jo kærlighed, svar mindre røv, hvis det er selv i en samklangsofoni, som ellers selv om skrøbelighed helt ud i fingersmesterne. Det er jo det store Danmark Affald, det er fuldstændig ungdoms parlemærker, det lader du jer ind skæv samtidig, hvad fanden, altså. Det er fuldstændig absurd, at du er videre, smuk, fint, leg, fine, topakustiske noter, men du er videre. Ja. Ja, så det er jo fantastisk sådan noget, altså kunne sådan noget, det er jo... Okay, vi stopper med inden, han ja. Går helt gang. Nej, jeg skal lige se her. Vi ikke lave køldansen. Der var den. Køldansen, det er jo dans, søn. Husk. Som køledansen, det er lidt ligesom en berettermodel. Starter stille og roligt. Ja, det var enkelt. Se, der. Der er allerede halv lounge. Op, lounge. Lidt højere op, lidt højere op. Lidt højere op. Nu kommer højere, ikke?
Ja, shit. Hånden på brystet er altid inde. Dobbeltkøl! Dobbeltkøl! Ah! Dobbeltkøldans. Det var altså simpelthen køldansen. Sådan. Den er rigtig god til fester. Pigerne er vilde med den. Sådan er det bare at lave køldans. Anton, er du blevet klippet? Vis det. Nej, overhovedet. Vis bare overhovedet. Du skal vise det, du er blevet klippet. Ja, okay. Men det er fordi, det var min papfar. Han klippede mig, og han klippede mig simpelthen. Og det gik helt galt. Prøv at se. Prøv at se det der. Og så er det sådan noget, hvor det er, der er... Han kom til at klippe mere her, end han havde herovre. Pøk, mand. Så, wow. Er I morstreng? Det er jeg. Jeg snakker ja, du er, han er ind af mames i morstreng. Jeg er mest farstreng. Jeg elsker min mor. Jeg elsker også min mor, men hun jeg ringer er hans far. Ja, hun ringer af til, og så tager jeg altid, og så får vi altid sådan snakker, snak. De snakker konstant. Ja. Hver gang, der er sket et eller andet. Sådan noget. Jeg prøver at snakke så meget som muligt med min far, men... Og så snakker han sådan det er lidt svært, det er lidt svært. Han snakker sådan her. Hej mor. Hvad så, Moody? Og så fitter han rigtig meget sådan noget. Ej, det er fordi, jeg sidder lige... Moody mokker lige for penge til et rosenfød. Ja, tak. Ej, det er sådan noget. Og så vifter sådan bare sådan... Hvad så, mor, mand? How goes? Vi ses derude. Vi ses, mand. Ses på fredag. Tusind tak. Stem, mand. Kom ud og sig hej, mand. Hej, hej. Pæl, mand. Fu.